men fint restforsvar fra Viborg. Har altså 6 mand hjemme. Det er en meget fin mulighed. 2-2 FC Fredericia. Indskiftet Anders Holvad brager den ind i den fjerneste krog. Og Viborgs relativt komfortable 2-0-føring forsvinder som duk fra solen. Ja, det var vist dagens smukkeste scoring indtil nu, Anders Holvad. Så simpelthen sagen i egen hånd. Har den her ude på højre kant. De er altså mange hjemme, Viborg. Vi er jo lige inde på det. Har 6 mand hjemme. Men det er da lige meget, siger Holvad. Jeg kører der bare en udfordrer her. 1-2-3 mand. Holder sig på forsiden af den, og så den her kliniske inderside med de store støvler. Det er fornemt af Holvad.